En lokomotivfører mistede livet, da nattoget fra Frederikshavn mod København i morges røg af sporet ved Roskilde station. Passagererne slap med skrækken. Årsagen til ulykken kendes endnu ikke. Ved Roskilde station i eftermiddag. Vi får alarmen omkring kl. 06.20 i morges, og vi får et katastrofealarm hernede på, og det vil sige, at der går den helt store alarm ind. Og det betyder, at Roskilde Brandvæsen sender alt disponibelt værende på stationen herned, og der bliver tilkaldt alt disponibelt mandskab ind også. Vi trækker yderligere på feltstationer, der ligger i området hernede, således at vi både har ambulancer, brandkøretøjer, redningsvogne og en læge, som kommer fra Falk, er her meget hurtigt på stedet også, og kan desværre konstatere, at lokoføreren er død. Den natteravnen fra Frederikshavn mod København løber af sporet kl. 06.19 i morges, afbrydes strømmen og uret går i stå. En enkelt passager flækker et øjenbryn. To behandles for chok, ellers kommer ingen til skade. Ved middagstid går flaget på halv. Der havde været en kommunikation mellem lokomotivføreren og vores fjernstyringscentral i Roskilde, om der havde været nogle tekniske problemer med maskinen, noget med trækkraften. Og derfor valgte man så på fjernstyringscentralen i Roskilde at tage toget ind i spor 5, i stedet for den normale benyttelse, nemlig spor 4. Og det var her ved sporskiftet, det gik galt. Toget løb af skinnerne og ramte en elmast. Lokomotivet skubbede mast og betonfundament foran sig og væltede om på siden. Og grunden til, at han går ind på spor 5, det er, fordi han får besked på det. Så man kan endnu ikke sige, hvad det var, der gik galt der i skiftet mellem spor 4 og 5? Man kan ikke sige, hvad der er gået galt. Nej, overhovedet ikke. Det har jo Rigskommissionen jo kommet ind på at se på. Men det ser ud til, at hastigheden har været rimelig lav. Rimelig lav. Hvis man går toget igennem, så kan man se, at der er flere steder, hvor der er betydelige materielle skader. Så jeg tror, vi skal være glade for, at der ikke er sket mere. Ligesom betragte det som årets julegave. Uanset at det selvfølgelig er tragisk, når et menneske er omkommet, så kunne det være gået værre. Det er der ingen tvivl om. De 87 passagerer, der var med toget, kan få krisehjælp hos DSB's chefpsykolog, der træffes på telefon 33 14 04 00, lokal 14 460. Ja, vi foretager for det første nogle afhøringer af de medarbejdere, der var impliceret. Det er afhængigt af situationen. I tilfældet her er det dem, der har været i kommandopost og fjernstyringscentral, plus dem af togets personale, vi kan tale med. Lokomotivet, der i går kørte af skinnerne og væltede, er rejst op igen, pakket ind i en presenning og løftet væk fra det gennemgående spor. Oprydningsarbejdet er stadig i gang, og der arbejdes på højtryk for at finde årsagen til ulykken. Et af Havarikommissionens vigtigste redskaber i opklaringsarbejdet er den her sorte boks. Den var monteret i instrumentbrættet på det forulykkede tog. Den kan give nogle meget nøjagtige oplysninger om, dels hvor stærkt toget har kørt, dels hvordan toget det har bremset, dels hvordan lokomotivføreren i øvrigt har betjent lokomotivet. Men det er altså kun på selve lokomotivet. Den er faldet til 3,5. Og hvad så? Det er en fuldbremsning. Ja. De forskellige informationer fra den sorte boks sammenholdes, og om 14 dage er materialet klar, og Havarikommissionen regner med at kunne fortælle, hvad der var årsag til ulykken. Togdriften ventes først at være normal igen i morgen.